Hedeby, hvor hun til, det er, at det er en lille by, som alligevel har alt det store, som man kan ønske sig. Altså alle de faciliteter, der skal til, for at det er en rigtig god by at bo i. Med fritidsliv og skoler og alt, der er her.